Jeg hedder Dorte Fallingren. Jeg er frisør og produktudvikler. Jeg har været frisør i rigtig mange år. Det har faktisk været igennem en generationsting, så man kan sige, at jeg er opflasket med det her. Kort tid efter jeg startede som frisør, så blev jeg faktisk rigtig syg af at være i det her fag. Jeg fik allergiske reaktioner på min hud og ned ad min krop, og jeg fik det så grelt, at jeg faktisk ikke kunne være i det her fag. Og det gav mig tanken om at udvikle denne her helt specielle, lille, unikke, svanemærket, allergicertificeret by Fallingren. Det, der var rigtig vigtigt for den her serie, det var, at vi som forbrugere kunne have noget dokumentation for det, vi propper i vores hår hver evig eneste dag. Så derfor var det bare vigtigt at sige, at den her serie skulle have et krav om at være professionel, men den samtidig skulle også kunne være svanemærket, altså certificeret. Og de to ting er ikke rigtig en god kombination. Så det, der har taget rigtig mange år, det er at udvikle og få certificering og den professionelle del sammen. Den her serie beskytter dig, den beskytter din familie, den sørger for, at du ikke får en allergisk reaktion, og den sørger for, at du samtidig får et professionelt produkt i dit hår, samtidig du har en minimum risiko for at få alle de her allergiske stoffer ind i dig. Shampoo nummer 1 for by Fallingren er en meget mild shampoo og skånsom shampoo. Den er uden sulfat, den er uden parfumestoffer, og den bærer Astma Allergi Danmark Allergy Certified og Nordisk Eco Label. Det betyder, at du kan anvende den til gravide, du må bruge den til små børn, til babybadet, men den samtidig beskytter farvet hår. Altså en mild og skånsom shampoo for hele familien. Lille Skaller shampoo nummer 3, som faktisk er den samme shampoo som nummer 1, bare med en lille smule duft i. Det er et parfumestof, som er bygget på en syntetisk tenside og kun 0,2% duft i. Den er igen uden sulfat, men med en mild duft. By Fallingren shampoo nummer 2 er en volume shampoo, som giver fugt og pleje samtidig med, at den giver dejlig fyld til håret. Det er en mild og skånsom shampoo, som kan anvendes til hele familien og til kroppen. Den kan bruges til babybadet, men samtidig beskytter den og plejer din hud og dit hår. Ligeledes gælder shampoo nummer 4. En shampoo nummer 4 er bygget på samme måde som shampoo nummer 2 med en lille smule parfumestoffer. By Fallingren anvender altid syntetisk tensider, når det gælder parfumestoffer. Syntetisk parfume er en bedre kontrollerende duft end en planteduft. Så det vil sige, at man har en mindre allergireaktion ved at bygge dem på en syntetisk duft, end at bygge dem på en planteduft. By Fallingren's condition nummer 8 er en mild og skånsom condition. Den er Astma Allergi certificeret, Allergy Certified og svanemærket. Det er en rigtig tyk og lækker plejende conditioner, som kan anvendes til hele håret og ned i hovedbunden og hele vejen ned. Det er en conditioner, som du kan bruge så mild på huden, at du faktisk også kan barbere dine ben med den. Så en all-around conditioner, der kan bruges både som en leave-in conditioner produkt, i det den er fantastisk og solbeskyttende. Ligeledes gælder det by Fallingren nummer 7, som er den samme fugtige conditioner, men har en lille bitte smule duft i. Den har en 0,02% duft i, og den er bygget på en kunstig parfume, altså en syntetisk tenside. Og det er fordi, vi vælger, at hele by Fallingren serie, den bliver bygget på en syntetisk tenside, fordi vi vil gerne være kontrollerende. Så det vil sige, at vi har ikke nogen planteekstrakter i vores produkt. Ligeledes conditioner er fantastisk at bruge som et leave-in produkt, når der er sol er fremme, i det den er lettere nedbrydende, når du hopper i poolen. By Fallingren nummer 11 er en special serum uden silikone. Det er en serum, du kan bruge til rigtig mange ting. Den beskytter spidser, den plejer dit hår, men samtidig er der en lille smule hold i den. Det, jeg synes, der er rigtig specielt ved den her serum, det er jo, når man holder den ud i hånden, så kan I se, så løber den ikke. Og det vil sige, når produktet ikke løber, og så er det dejligt kølende at få på huden også. Men når den ikke løber, så løber vores skandinaviske hår jo heller ikke. Det vil sige, at du kan faktisk bruge den som et stylingprodukt samtidig med, at den beskytter dine spidser. By Fallingren serum er udviklet gennem rigtig mange år for at tilføre den her fugt uden silikoner. Så det er et helt specielt produkt, du både kan bruge til at style håret, men du kan også bruge det til at glatte håret med. Du kan bruge den til rigtig mange ting. Den beskytter og plejer både hovedbund og spidserne.
By Fallengren nummer 13, som er en volumenspray bygget på fugt i stedet for salt. Den beskytter og plejer dit hår, så det er fantastisk lige efter en hårfarve. Du faktisk kan anvende en volumenspray, der hverken sviger eller går ondt ned i hovedbunden efter dine farvninger. By Fallengren volumenspray er certificeret astma, allergi, svanemærkning og Nordisk Eco-label. Og det betyder, at alt, specielt den her, som du sprøjter direkte ned i hovedbunden, kommer hurtigt ind i vores blodsystem. Synes jeg, det er jo fantastisk at kan give dig det her produkt, der ikke går ind og giver dig en reaktion bagefter. By Fallengren volumenspray er specielt godt til krøller, men anvendes også direkte ned i hovedbunden uden problemer. By Fallengrens Hair Wax nummer 15 er en speciel hårvoks uden parfumestoffer og uden parabener. Det er en hårvoks, som er mild og skånsom for både dig og naturen, men den er også rigtig dejlig at bruge, for der er masser af hold i den. Jeg synes, det er specielt vigtigt med de her hårvoks, at den ikke har parfumestoffer i, at det er det, der er rigtig mange unge mennesker, der bruger de her voks, og det trænger jo lige igennem hovedbunden og ind i blodårene. Den her hårvoks vil jeg anbefale til dig, som passer på dig selv, men samtidig vil have noget lækkert stylet hår. By Fallengren Hairspray nummer 17 er en mild og skånsom hårspray uden duft. Det, der er fantastisk ved den her, det er, at den giver masser af hold, så det vil faktisk bruge det til din opsætning, men du kan også bare bruge det til din normale frisyr hver dag. Det er lige meget, hvor meget du sprøjter ud i lokalet i det her, så kan du ikke dufte, og det synes jeg jo er dejligt at arbejde med.